Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her foran et par FAF-symaskiner, og jeg vil fortælle jer om en knap, som faktisk mange overser. Og det er en knap, der giver rigtig god mening og giver en god information, som du kan bruge for at få en perfekt søm. Den knap, jeg snakker om, det er I-knappen. I-knappen er på maskiner fra FAF Smart 260 og op efter. Så her sidder jeg med FAF Smart 260, Passport 2.0, og det gælder også Passport 3.0. I-knappen sidder her, og den står for information. Og det vil sige, at når vi har valgt en søm, og vi trykker på I-knappen, jamen så får vi at vide, hvilken trykfod vi skal sætte på. Så hvis jeg for eksempel skulle sy en af de her flotte pyntesømme, så kan jeg spørge maskinen, hvilken trykfod skal jeg have på. Og her forklarer den, det skal være 2A, og 2A refererer til det, der står på trykfoden. Så de forskellige sømme her, når man vælger en søm, jamen så spørger man maskinen, hvilken trykfod skal jeg sætte på, her var det 1A. Så det gælder simpelthen alle de sømme, du har på maskinen, der får du simpelthen et præg om at få den rigtige trykfod på. Og der er jo en årsag til, at man har forskellige trykfoder med maskinen, så det er vigtigt at bruge den rigtige trykfod til den rigtige søm. Så er jeg så rykket videre i FAF symaskinerne og kommet over på Ambition. Her er det 610 og 620. I-knappen er også at finde på de her maskiner og giver lige så god information. Når vi vælger I-knappen her, så får vi lidt flere informationer. Vi får trykfodens nummer at vide, hvad det er for en trykfod, vi skal bruge. Vi får fortalt, om vi skal have over- og undertransportør slået til. Og her på 610 får vi en guide til, hvad vi manuelt skal stille vores trådspænding på. Det er den her 4-5. Og I-knappen fungerer sådan, at når man har den aktiveret, så bliver den på skærmen. Så det vil sige, at hvis vi nu vælger et knaphul, så er informationerne fremme på skærmen med det samme. Anbefaler, at vi sætter trykfod 5. Vi skal huske at have stabilisering i vores knaphul. Vi skal slå vores overtransportør fra og kun have undertransportøren på. Og vi skal manuelt sætte vores trådspænding ned mellem 2 og 4. Hvis ikke man gider at se på det, jamen så er det at deaktivere knappen, og så er informationerne væk. Samme funktion har vi herover på 620. Vi har I-knappen siddende her og giver de samme informationer. Trykfodens nummer, over- og undertransportør og trådspænding. Forskellen er så bare her, at trådspændingen er forudindstillet. Det gør maskinen hver gang vi vælger en ny søm, så ændrer den selv trådspændingen. Men vi får informationen om, hvad den står på, og vi har selvfølgelig muligheden for at gå ind og justere på trådspændingen ind i vores indstillinger. Så igen har man muligheden for at lade skærmbilledet hele tiden have informationerne, eller vi kan sige, at vi vil ikke se på alt det, vi ved udmærket godt, og så kan vi fjerne informationerne. Men det giver stadigvæk en rigtig god indsigt i at få den rigtige trykfod på til den rigtige søm, så maskinerne bliver udnyttet rigtigt. Her i vores rundtur i FAF symaskinernes informationsknap er vi nu nået til Expression-serien. Expression-serien har 710 og 720, og det er 720, jeg sidder ved her. Informationsknappen er bygget ind ved hver søm på Expression-serien. Det vil sige, at når vi vælger sømmen, så får vi med det samme besked om, hvilken trykfod og om vi skal have over- og undertransportør tilsluttet. Så der er ikke en decideret informationsknap på Expression. Men der er så til gengæld et spørgsmålstegn. Og spørgsmålstegn, den kan udvide de ting, altså vi gerne vil have besked om. Så hvis jeg er i tvivl om, hvad det betyder, så får jeg at vide, at det med trykfoden, det er den anbefalede trykfod til den valgte søm. Så man kan simpelthen trykke på spørgsmålstegnet først, og så trykke på det, man er i tvivl om. Så får man simpelthen lige en kort beskrivelse. Her er det den anbefalede at bruge IDT-systemet til den valgte søm. Så informationsknappen er her udbygget til en lille instruktionsbog, der ligger i maskinen. Så hvis jeg ikke lige kan huske, hvad den lille krølle deroppe betyder, trykker jeg på spørgsmålstegn, og på krøllen, jamen så får jeg at vide, at det er indstillinger til frihåndsbutteri.
Så hver søm har altså informationen om, hvilken trykfod det kommer frem med det samme. Man skal ikke gøre nogen yderligere valg for at få informationen her på Expression. Så har jeg rykket endnu et trin op på Faffes symaskinefront, og her sidder jeg med Faff Kreativ Icon. Og der har vi også i-knappen. Den ligger så med det samme inde på skærmen. Her har jeg sømmen i billedet her, jeg har valgt. Og hvis jeg gerne vil have nogle anbefalinger om sømmen, nogle informationer, så ligger de heroppe. Her får jeg at vide, hvilken trykfod, overtransportør, undertransportør. Jeg får at vide, hvad det er for en søm, og jeg står på fuld fart. Og jeg har slået hæftning til. Så her har jeg simpelthen min informationsknap liggende heroppe. Jeg kan vælge at have det åben hele tiden, så det fylder det her, eller jeg kan lukke det ned med de små pile. Har jeg brug for endnu mere information, så trykker jeg på bogen, og så kommer jeg ind i mit hjælpecenter, og der har jeg teknikker. Her kunne jeg vælge mellem beklædningsteknikker, syteknikker osv. Hvis jeg for eksempel vil lave usynlig oplægning, så trykker jeg på usynlig oplægning, og så får jeg her en instruktion. Hvad er det, jeg skal bruge? Hvilken trykfod skal jeg sætte på? Hvilken søm skal jeg vælge? Og hvis jeg trykker på den lille film, så får jeg simpelthen en vejledning i, hvilken rækkefølge jeg skal lave min oplægning i. Så gode muligheder for at bruge maskinen med de hjælpemidler, der er her, og få alt ud af din rigtige sømme. En anden fin guide-funktion, der er her på Faff Creative Icon, det er, hvis vi går ind i vores sømkartotek, og hvis vi er i tvivl om, hvilken søm vi skal vælge, og hvad det er, den skal bruges til, jamen så har vi muligheden for at trykke på spørgsmålstegnet og på sømmen, så får vi simpelthen lige en lille fortælling om, at det her det er en kvillesøm, og at man skal bruge den med en højere trådspænding. Så alle de her forskellige sømme, hvis vi lige er i tvivl om det er den rigtige, så kan vi simpelthen spørge maskinen først ved at trykke på spørgsmålstegnet. Så rigtig gode muligheder for at komme super godt i mål ved at bruge din symaskine rigtigt. God fornøjelse.